forkert derovre, så skal du lige have lov til at vende fra igen. Come on, come on, come on.
okay. Vi er tilbage.
Ja, ja. Så meget. Kan du måske mærke, at jeg står her, ikke også? Jo, jeg kan mærke, hvis den ryster.
bilen! Yeah.
Sofie op, og det kan jeg opleve mig. Eller så er du sendt mere tid end dig. Det er omkring 5-7 år. Thank you.
Ej, det er et andet. Det er det her, ja. Thank you.
Let's go!
Hjemme. Ja, jeg var passet fint. Nå, er du passet fint? Hvor mange år fik du klar at gå ned? Jeg kommer aldrig ind. Det er da gerne, at vi er dernede. Ja. Jeg er fra 7. til 10. 7. til 10. Yeah.
startede.